Christian, forklar lige, hvordan er det gået i dag? Jeg synes, det er gået godt. Det er gået godt. Det er blevet super fede billeder. Meget planlagte billeder. Der har været en masse frem og tilbage af diskussioner, men sådan er det. Hvad er det, du sidder og venter på her, Anders? Jeg sidder lige og venter lidt på, at vi skal til at have de her ruller fyret af. Og hvordan er det, du lige gør det? Det er noget med, at jeg lige gør det med hænderne herinde. Vi snyder lidt i dag. Erik Olsen, tonemester. Hvordan er dagen forløbet i dag? Okay, tror jeg. Ja, hvad skal du have hørt andet? Altså, jeg har jo ikke hørt andet. Altså, hvis folk er glade, så er jeg også glad. Hvad er I lavet i dag? Reklamefilm, tror jeg. Ja, det tror jeg, det er. Morten, hvordan har det været at være ude og filme i dag? Det har været rigtig godt. Altså, vi har fået lavet et rigtig fedt sportsspil. Vi har fået lavet 3 rigtig fede sport. Hvad er det sjoveste været i dag? Det sjoveste, det var bange. Det synes jeg, det gik bare helt rent. Der var en til flere, der havde bange.